så er vi godt i gang igen her med Godmorgen Danmark. Og så kunne vi jo sige, livet er en fest. Klæd dig efter det. Sådan står der i hvert fald på vores næste gæsts Instagram-profil. Men sådan har han altså ikke altid set på livet. Det var faktisk først, da Christian Christiansen, som vi skal møde om et kort øjeblik, kom ud af det livslangt alkohol- og stofmisbrug, at han ligesom satte sig ned sammen med en god veninde og fandt ud af, at livet er så, undskyld mit danske forbandede kort, så at man skal sørge for at få noget rigtigt og noget godt ud af det. Og i øvrigt skal man huske at klæde sig, som I kan se, fuldstændig som man lyster. Godmorgen og velkommen, Christian. Tak skal du have. Du har haft et liv ud over det sædvanlige, så har jeg ikke sagt for meget i hvert fald. Nej, det har du fuldstændig ret i. Og i 2019, der spidsede tingene ligesom til for dig. Ja. Hvad var det, der skete? Jamen, det var jo, jeg havde sagt, summen af mange års misbrug. Jeg havde været i en behandling i 16, og på det tidspunkt boede jeg på Langeland, i et dejligt hus, jeg selv havde bygget. Det rejste fra, fordi nu skulle jeg jo være ædru, og flyttede til Mou, hvor jeg bor nu. Og så efter et halvt år eller sådan noget, så gik det galt. Og jeg faldt lige igen. Og det synes jeg var hårdt. Nu havde jeg ligesom efterladt min livslange drøm dernede på Langeland, og nu sad jeg pludselig i en fremmed by og kendte ikke rigtig nogen. Så jeg havde faktisk besluttet mig for at drikke mig ihjel. Og så vågner jeg en morgen, sådan hen i oktober, tror jeg, starten af november, og finder ud af, at solen den skinner lige ind på mig, og uden for vinduet, der sidder fuglen i foderbræt. Jeg får bare sådan, nej, det er for godt at dø fra. Det skal have en chance mere. Og så havde jeg så en veninde boende i huset på det tidspunkt. Og hun var selv ædru alkoholiker og havde været ædru i 7 år. Så siger hun, jamen så er nu du klar til at søge behandling, siger hun så. Så næste dag, der ringer jeg ind til Rusmiddelcenter i Aalborg, og fik en samtale allerede dagen efter. Det var så vi nået til tirsdag, og torsdag, der havde de tilbud om en døgnbehandling op i Hanstholm. Det er flot. Så. Jeg tænker også, at der skulle noget professionel hjælp til, at du har været igennem mere, end hvad de fleste kan holde til. Du er også blevet straffet for det. Ja. Du har en dom på 10 måneder for et rambrugtyveri. Ja. Du har flere spiritusdomme bag dig også. Ja. Der skulle ske noget helt radikalt anderledes. Fordi jeg har jo til sidst faktisk begyndt at få børn, har jeg nær sagt. Jeg har 2 døtre. Der har jeg forsøgt at stoppe utallige gange. Men jeg har ikke magt det selv. Da du så kommer ud fra den her misbrugsbehandling, så tager du ligesom skeen i den anden hånd. Ja, det må man sige. Der skal nye boller på suppen. Eller de træder i et par andre sko. Og du træder et par andre høje sko. Ja. Flotte i øvrigt. Jo, tak. Og beslutter dig ligesom for, at den her livslange hemmelighed, du har gået og båret på, nemlig at du er ret så vild med dametøj, den skal du ikke holde skjult længere. Nej, for jeg havde jo i den første behandling, jeg var i, der havde jeg en fyr, der hed Torben Heiner som terapeut. En rigtig dygtig og behagelig fyr. Og han sagde til mig, du skal huske, Christian, dit liv det er lige så sygt som den sygeste hemmelighed. Så kan du være lige så ædru, du vil. Men går du og gemmer på ting, så har du et problem. Og den tog jeg så med mig også i den anden behandling. Ja. Og hvor lang tid har du holdt på den hemmelighed her med dametøjet? Jamen, det har jeg jo egentlig gjort, siden jeg var en 6-7 år gammel. Altså, det startede alle sammen med, at jeg skulle til en fastelavnsfest. Og så blev jeg klædt ud i en af min mors blå kjoler, og et par nylonstrømper, og et par af hendes sko med hæl. Og hun købte lånt en par ryg af hende. Og jeg havde bare sådan, yes. Der var den. Det var ligesom at komme hjem. Altså, ikke også? Det var sådan, jeg endte ikke der før. Det var ikke sådan noget, jeg havde godt tænkt på. Men bare den der... Og er det ligesom pyntedelen af det, eller er det det seksuelle? Nej, eller hvad er det, der ligesom helt afgjort, det med at pynte. Ja. Jeg tror måske også, altså, uden at skal udlevere min søster, hun har altid været sådan lidt en pynteduk, der hun var mindre, ikke? Jeg tror, jeg var lidt misundelig. Fordi det gav jo også en masse god opmærksomhed. Ikke? Hun var altid fin i tøj. Så jeg tænker måske, det er lidt det. Og opdagede din mor det så, når du nappede hendes tøj og rendte rundt i det derhjemme? Nej, det er det sjove her, fordi da jeg så kom ud og sprang ud af klædeskabet, som jeg siger, efter nummer 2 behandling, der startede jeg med at gå hjem og sige til hende, fordi jeg tænkte, jeg vil ikke gå på gaden i det her, for de kender mange mennesker med forældre. Så jeg synes ikke, de skulle høre fra andre. Så jeg går hjem og fortæller hende den sikre overbevisning om, at det ved hun udmærket godt. Og hun siger bare, nej,
det aner jeg ikke. Men hvorfor har du ikke bare sagt det? Ja. Ikke? Altså, det var sådan ligesom reaktionen. Det var, god en dejlig reaktion at få. Ja, det var skønt. Og min søster, det var det samme. Ikke? Så, og min far, ingen problemer der. Altså, jeg glemmer aldrig første gang, de var ude ved mig, hvor jeg havde en nederdel og en leopardtop på. Ikke? Det var bare sådan, hej med dig, og en krammer, og det var det pæne tøj, ikke? Og så var det ligesom det. Videre. Vi er jo fra Jylland. Præcis. Du bor i en lille by, Mor. Ja. Uden for Aalborg. Ja. Hvad bor der? 20.000? Ja, 1000 mennesker lige knapperne op. Og jeg tænker også, du lige må have vendt den en ekstra gang, inden du gik ned ad hovedgaden. Ja, lige en smule. Jeg havde en enkelt kammerat i byen, jeg havde fortalt lidt om mig. Men ellers så kendte jeg jo ikke så mange, men så startede jeg med at skrive et indlæg på Facebook. Vi har sådan en opslagstavle, som vi kalder for byen. Og den fik altså, det der indlæg, jeg lavede, det fik 360 likes eller sådan noget på en uge. Men der bor 1000 mennesker i Mor, inklusive børn og alle de gamle op på plejehjem, ikke? Så jeg tænker, det er en ret høj procent. Det er en ret høj procent. Ja. Jeg ved, at brugsuddeleren i Mor har sagt, at du har hævet standarden mærkbart på, hvordan kvinderne går klædt, når de går ned og handler i Brugsen. Akkurat. Og jeg synes, at det er jo egentlig budskabet. Altså, det er netop det der med, hver dag er en fest, ikke? Så der er ingen grund til at gå og gemme sig i noget gråt og kedeligt tøj. Hvorfor gik du så alligevel og gemte så længe på det? Men du sagde, at du var 7 år. Jamen, jeg tænker, det er, fordi jeg er fra 64. Altså, jeg var jo en velvoksen mand, før jeg nogensinde så en anden mand i dametøj. Enten hvis vi lige så sådan en engelsk cabaret eller sådan noget, hvor der blev gjort lidt grin med, ikke? Så det er jo ikke noget, man oplevede i gadebilledet dengang. Du har været gift et par gange også? Ja, jeg har altså. Du har 2 døtre. Hvad siger de? Døtrene snakker jeg desværre ikke så meget med. Nej. Men det bunder sig i mit misbrugsproblem. Ja. Jeg har ikke været nogen god far. Jeg har også 3 børnebørn, faktisk. Så. Ja. Og det vil jeg sige, det er nok det, jeg mest kærer i forbindelse med det misbrug. Det er de svigt, jeg har udsat dem for. Også fordi det har medført den dag i dag, at vi faktisk ikke taler sammen rigtigt. Det kan jeg godt blive ked af, når jeg sådan bruger tid på at tænke over. Det prøver jeg at lade være med. Men det er ikke nemt. Nej, selvfølgelig. Det er også fordi de har et godt forhold til mine forældre, heldigvis. Og min farmor, hun tager 1 million billeder af de der dejlige børnebørn. Ja. Så det kan godt skære lidt i hjertet. Men det der med alligevel, tænker jeg, at i en høj alder, trods alt, uden at fornærme dig, men at tage sig selv seriøst og lægge kursen om. Ja, men det var jo... Det kræver noget. Ja, men jeg vil sige, det skylder jo den behandling, jeg var i. Især den der nummer 2 oppe i Hanstholm, den i 19. Ja. Der arbejdede de jo meget med, altså som vi sagde, hvorfor drikker Jeppe? Ikke? Hvor i den første behandling, det var sådan en Minnesota-model. Der går det mest ud på, at du bare skal holde op med at drikke, og lade være med at drikke, og lade være med at tage den først. Men i nummer 2-behandling, der gik vi virkelig i dybden med, hvorfor jeg egentlig drak. Og der gik jo op for mig det der med at gå og lyve for folk, og med at gå og holde ting hemmelige og sådan noget. Plus du fik det ret gode råd at se nu og få dig en hobby, når du er færdig med behandlingen her. Du skal have noget at tage dig til. Ja, lige præcis, og der kunne jeg ikke andet grine lidt, for den havde jeg jo. Du har tøjet, eller hvad? Ja, akkurat. Jeg havde bare ikke fortalt det til nogen. Det lå jo gennem der vejen i rummet for sig derhjemme. Og var egentlig kun på, når vinduerne, gardinerne, de var trukket ned. Har det hjulpet dig? Altså, har det, at du ligesom er åben omkring, at du elsker en rød parisisk baret og en ditto tilhørende taske og matchende sko? Altså, i den grad da. Ja. I den grad. Også fordi jeg tog jo ligesom en beslutning om, at da så sprang ud af klæderskabet igen, at jeg ville leve et liv, der kunne leves i et glashus. Jeg vil simpelthen ikke have nogen hemmeligheder. Og det tror jeg i øvrigt også er en af grunden til, at jeg har rimelig god succes på de sociale medier lige nu. Der er mange, der følger dig. Ja, det er. De billeder, vi har vist her under indslaget, er også fra dine forskellige profiler. Ja. Du fortalte første gang din historie til TV2 Nord forleden. Ja. Hvad har du fået af reaktioner der? Kun positive reaktioner. Simpelthen. Jeg har fået så mange søde kommentarer og oplever endda at blive genkendt af pølsedamen nede på Rådhuspladsen. Det var, som ham fra TikTok. Så var noget langt, kan jeg godt sige dig. Det synes jeg. Men jo, udelukkende positive reaktioner. Altså, jeg bruger TikTok til at dele ud af mine erfaringer. Det der med at få din hemmelighed af vejen, hvis du skal have bugt med dit misbrug. Jeg ved, at du også blev kontaktet af en kvinde, som skrev til dig. Ja. At hun havde lidt fornemmelsen på, at hendes mand måske
var samme sted? Nej, hun vidste det. Hun vidste det? Ja, hun havde simpelthen kommet til at tage hendes telefon en dag og opdage, at han postede billeder af sig selv rundt omkring på nettet, iført dametøj. Og de havde altså været gift i nogle år, 20 år, uden han havde fortalt hende det. Okay. Og hvad, søgte hun om råd hos dig, eller hvad spurgte hun? Ja, sådan en hvordan skal jeg forholde mig til det-agtigt. Ikke, hvor jeg siger, jamen tag en snak med ham om det. Og så finde ud af, hvordan du har det med det. Og så sætter jeg ned og snakker om det. Og der vendte hun tilbage ret kort tid efter og siger, nu har vi simpelthen snakket, jeg ved ikke, hvor mange timer, siger hun, mere end vi har gjort de sidste mange år. Og vi har grinet, og vi har grædt, og nu er vi så glade for, at vi har fået det her af vejen. Og nu kan vi nyde sammen. Og det er jo lige præcis den effekt, jeg havde håbet, det ville have. Ikke også? Fordi jeg har mærket, hvad det har gjort i mit eget liv. Altså, ja. Fordi jeg har også i kraft af misbrug, jeg har vendt mig til at lyve om alt. Løgne kommer man sjældent ret langt med. Jamen, rigtigt. Og de er svære at holde styr på. Præcis. Man skal hele tiden huske, hvad man har fortalt til hvem. Du lykkes med det, du i hvert fald har sat i søen. Tillykke med det. Ja, tak. Og glædelig jul, når du når så langt. Ja, tak, og i lige måde. Tak for besøget. Ja, selv tak da. Au. Ej, det er virkelig hjerteskærende. Mine børn fortæller mig, at jeg gerne må bruge deres lommepenge til at holde jul for. Når andre snakker om jul, siger min søn ikke noget. Han kan godt se, at vi har det stramt, og når vi er alene, så prøver han at trøste mig. Han siger, vi behøver ikke at fejre julen. Jeg kan tydeligt huske, når jeg skulle møde skole dagen efter jul. Og jeg tror, de fleste gange havde jeg nok bare mest lyst til at melde mig syg, eller ikke dukke op, fordi jeg gerne ville lade den gå. Den der runde snak om, hvad man har fået i gaver, ikke? Jeg ønskede mig ikke de ting, jeg ønskede mig. Jeg ønskede mig nogle andre ting, fordi de lå inden for et økonomisk rådrum, som jeg troede, at der var råd til i familien. Og jeg kan huske, at jeg kom tilbage og egentlig løj lidt om, hvad jeg havde lavet, fordi jeg ikke ville føle mig udenfor. Det julehjælpen kan give, det er måske at dæmpe de her bekymringer og kunne give i sidste ende en god og glad jul. Så den er vigtig. Ja, og således med sådan en lille eftertanke der, så gør vi klar til at sige tak for i dag. Men vi kan jo faktisk lige nævne her på falderebet, at den her indsamling, som vi igennem december måned har kørt sammen med Røde Kors, den slutter faktisk i morgen. Lige præcis. Så man kan altså stadig nå at støtte til og med i morgen. Ja. Tak for en dejlig, endnu ikke blæsende, men det bliver det, dag, ikke også? Der er og hold på spænde hjælpen. Ja, lige præcis. Hold på, hvad man kan. Og så, som vi jo også har fået nævnt nogle gange i løbet af morgenen, så gælder det simpelthen om at orientere sig på diverse hjemmesider, trafikinfo.dk, på Storebæltsforbindelsen og på diverse færgeoverfarter, ja, fordi der er altså aflysninger i kølvandet, også hos DSB i øvrigt, så man bliver simpelthen lige nødt til at gøre sit hjemmearbejde, før man begiver sig afsted. Der er massive aflysninger i Jylland, når det kommer til DSB. Tak for nu. Vi ses igen i morgen tidlig.